Erko. Flytter på højre. Ud. Drejer. Op med armene. Rundt. Ind mod kravbenene og ned. Så den her bølge. Op, frem, ud. Tilbage. Ind. Og ned. Drej venstre ind. Halvcirkel. Flyt vægten over på højre. Husk balance. Træd frem mod vinduessiden. Så skal du en anelse tilbage. Drej benet ind, og så skift over igen. Håndfladerne mod hinanden. Den kvarte cirkel her. En halv fod frem. Rundt. Stryg små tage. Frem i pres. Tilbage og ned.